I feel like blind. Just no. Det kommer meget sådan. Det kommer. Kan man? Jo, nu. Kan du se mig? Det er lige faktisk set. Hvordan går det? Er det fint? Ja. Kan du tage lyset ind i? Det er nice, men ikke for det. Ja, det var godt. Det er nice. Okay, det. Vil du zoome ind på hende? Okay.